hvilket han gør. Det sidder godt. Fantastisk. Udligning FC København. Indskiftet Pep Biel. Pep Biel ind til Falk. Godt lavet af FC København. Det er godt angreb. Rasmus Falk er tæt på at redde til 4-2, men den kommer her. Og det er Pep Biel, der bringer FC København på med 2. Han starter det selv. Pep Biel ud for kant. Vinderslev. Stor mulighed. Vind. Jeg forsøger at lægge den, og så kommer der så en retur, som er nem for Pep Biel at sparke ind. Stor hovedstødsmulighed for et øjeblik siden. Her gør han det med sit 6. mål. Seneste 5 kampe. Til 1-0 til FC København. Så sætter han ellers en god bold til dybden lige af, og det er Pep Biel. Oj, hvor er det flot! Og de boldrer sig offensivt, FC København spiller det. Og Pep Biel virker ustoppelig. Og det samme kan man bare sige om FC København. Halvvejs i første halvleg, og en meget komfortabel 2-0-føring allerede.